Og så til Danmarks største sundhedsevent. Den har titlen Aktiv året rundt, og den begynder i dag. Det hele blev sat i gang i morges. Her er det billeder fra åbningen på Frederiksberg. Skolernes sundhedsuger er en vigtig del af Aktiv året rundt. Her har elever, lærere og forældre fokus på sunde vaner i 3 uger. Der er indtil videre tilmeldt næsten 400.000 skolebørn, som repræsenterer 89% af landets skoler. Det svarer til ca. 2/3 af alle landets skolebørn. I år er temaet Brug bolden. Desuden er der tilbud om andre idrætsaktiviteter til eleverne i løbet af året, og her forventes 50.000 elever at deltage hen over skoleåret. Det skal vi kigge lidt nærmere på. Velkommen her i studiet til Anders Fogh Jensen. Du er filosof. Vi vender tilbage til, hvorfor vi har blandet en filosof ind i sådan noget med idræt. Og så Anders Flaskager, du er projektleder på Aktiv Året Rundt om med os fra Odense. Og lad os lige starte med dig, Anders Flaskager. Hvad er formålet med Aktiv Året Rundt? Jamen, vores Nordea-fond-projekt her, Aktiv Året Rundt, det, man kan sige, vi har et motto, der hedder, det skal være sjovt at være sundt. Primært så handler det om, at elever de opnår glæde ved at bevæge sig. Det er det altafgørende. Og hvorfor er det så vigtigt med det her fokus på motion og idræt? Jamen jeg tror dybest set alle ser, de ved godt, hvorfor det er vigtigt at motionere. De ved godt, hvad der kan ske, hvis man ikke motionerer. Så det synes jeg ikke, der er så vigtigt. Jeg synes mere, det er vigtigt at fokusere på børn og unge, hvorfor motion er vigtigt der. Det er det lige præcis, fordi det er der vanerne de dannes. Og det, der sker med de vaner, det er, at de tracker. Dem tager man ligesom med over i voksenalderen. Så derfor er det enormt interessant at se på børn og unge og motion. Og så kommer filosofien ind i det. Anders Fogh Jensen, hvordan påvirker det børn og unge, at der er sådan et fokus på motion og idræt og sundhed? Er det udelukkende godt og sundt? Ja, altså det er det jo isoleret set selvfølgelig, at det er godt at løbe en tur eller spille noget bold, men det er klart, at vi er i gang med at forme nogle voksne her også til at have et øget sådan sundhedsfokus, og det er måske jeg mere bekymret om, det er, at sundheden ligesom har taget magten og er blevet den eneste gud, vi tilbærer. Så vi er i gang med at forme nogle her, der, som det også hedder i den her kampagne, skal være i selvsving. Det vil sige, at vi må ikke være nogle borgere, der på nogen måde belaster sundhedssystemet eller koster. Så vi skal kunne bringe os selv i sving, så at sige. Og det er det, man er i gang med her. Og Anders Flaskager, er der nogen af børnene, som måske synes, det er lige voldsomt nok med al den her motion og sundhed? Eller er de bare alle sammen vildt begejstrede? Jamen, jeg tror faktisk, at de alle sammen er vildt begejstrede. Det, der er vigtigt, og han er inde på lidt rigtigt, det er, at man skal ikke, når du har med børn at gøre, så skal du ikke fokusere på sundhed. Du skal fokusere på leg, og det er det, vi gør. Børnene ved egentlig ikke, at det her handler om sundhed, men det handler om leg og bevægelse, og det at have det sjovt. Det andet, det er en sidegevinst. Så det, du er lidt inde på, det er det der med, at der er sådan en trend i tiden med, at nu skal vi alle sammen være sunde. Ja, vi skal være sunde, og vi skal... Det er jo ikke kun børn, det er jo også de voksne, der er udsat for det. Og vi skal frem for alt aktiveres, altså, og den aktivitet, vi har, den skal indordnes i en eller anden form for sundhed. Jeg mener, vi lever i sådan en form for aktivitetsregime, som ligesom styrer det, som vi indordner os under. Og det, man jo også lige skal lægge mærke til, det er, hvad bliver det sat i stedet for? Fordi vi kan godt have mere aktivitet, vi kan have mere fokus på sundhed, men hvad fortrænger det så? I sad jo før og talte om at læse hele romaner i gymnasiet og sådan noget. Det kan det jo begynde at fortrænge, for eksempel. Men hvad er der galt i det? Altså, man går bare ind og får anlagt en god, sund vane om at dyrke motion, og så finder man jo sit eget senere som barn også i forhold til, hvad man ellers gør. Ja, altså det kunne man kan jo godt håbe, at jeg synes bare, at der er meget, der tyder på, at vi fortrænger nogle meget vigtige ting, som ro, som det at kunne for eksempel lege selv, hvis de voksne hele tiden skal arrangere aktiviteterne, således de er sunde. Hvad bliver der så af den aktivitet, hvor man selv finder på ude i skoven og sådan noget? Så i virkeligheden så mener jeg, at der taler om en form for hyperaktivitet, som i virkeligheden er en passivitet. Altså man får det hele, sådan, den der aktivering serveret. Så et eller andet sted vil jeg jo sige, at hvis man kun bruger bolden, så får man ikke nogen kant. Anders Flaskager, lad os lige prøve at tage lidt fat i det der, fordi noget af det, der vagte min opmærksomhed, det er, at man har lavet en undersøgelse i Europa med i 44 europæiske lande, og der var danske teenager de mindst overvægtige, det er jo dejligt positivt, men til gengæld så var de i top 10 over dem, når man spurgte teenagerne selv, der følte sig mest overvægtige. Er der
skjult i de tal et eller andet, der siger noget om, at danske børn er under et eller andet pres, at de føler ligesom, at de ikke er sunde nok i forhold til de idealer, der er? Jamen det er klart, jeg er enig med dig i, at der er nogle idealer, som der er skabt ved moden, som der ikke er særlig heldige, og det er vi meget opmærksom på. Og derfor har vi også i vores projekt fokus på, at alle kan være med, og det her med, at man ligesom skal finde balance. Altså, vi har ikke yderpunkter her. Vi skal finde, vi har balancen i midten, og det er der, vi ligesom søger, at den enkelte elev søger hen. Og i forhold til det her med, at vi sætter aktiviteter i gang, altså ja, lærerne har nogle aktiviteter, hvor de bruger bolden i deres undervisning, men ellers så har bolden, eller man kan sige, eleven har den her bold med hjem og kan lege med på gaden eller i køkkenet, eller hvor de nu finder på, at det skal være sjovt at spille bold, uden de smadrer for meget porcelæn. Vi satser på, at alle involverede får mest muligt godt ud af aktiv året rundt. Tak skal I have begge to, Anders Flaskager og Anders Fogh Jensen. Tak. Tak.